Mit navn er Diamando, og jeg befinder mig lige nu i Kolkata, Indiens kulturelle og intellektuelle hovedstad. Byen den er 300 år gammel og også kendt som Glædens by, eller City of Joy. Det er byen, hvor Mother Teresa hun levede 45 år i sit liv, og byen, hvor den første ikke-europæiske Nobelprisvinder i litteratur han blev født. Hans navn var Tagore. Det er også byen, hvor den første Oscar-vindende filminstruktør fra Asien han voksede op. Hans navn var Ray. Og i dag så bliver Asiens største filmfestival også afholdt i lige præcis den her by i Kolkata. Kolkata er også attraktiv for mange fotografer, som er tiltrukket af at tage billeder af byens altid meget livlige gadeliv, byens mange smukke templer og ikke mindst byens meget særlige indiske arkitektur. Det er også et knudepunkt for yoga- og meditationselskere med Himalaya i nord og stranden Mandamani i syd. Det er især tiltrækkende for dem, som ønsker at undgå mere turistede destinationer som Goa og Kerala, som dermed også er meget dyre. Sidst men ikke mindst, så er det også en by for madelskere, da byen er kendt for dets meget særlige nordindiske køkken. Velkommen til Kolkata. Rejseelskere, backpackere, socialarbejdere og kreative sjæle, der alle ønsker at gøre verden til et bedre sted, ved blandt andet at hjælpe hjemløse og fattige børn i Asien. Vi kommer alle sammen fra forskellige lande, forskellige baggrunde, forskellige kulturer og har forskellige interesser, synspunkter og holdninger. Men det er dog alle sammen den overbevisning af en lang videregående uddannelse, en fin titel og et højtlønnet job måske nok kan give en succes og anerkendelse, men ikke nødvendigvis kan love en nogen som helst form for glæde og lykke og tilfredshed. Vi er alle sammen ofre af det samme system, som der presser os til at tage en lang uddannelse, få et job, købe en bil, købe et hus og generelt leve resten af vores liv i en tryghed og i sikkerhed. Et system, som der holder os fanget som slaver og får os til at kæmpe for andres drømme til at gå i opfyldelse og give op på vores egen. Det her, vi kommer ind i billedet. Vi ønsker at lære dig, hvordan du kan bryde fri af det her ellers livløse fængsel, som de fleste mennesker efterhånden sidder fanget i. Vi vil lære dig, hvor og hvordan du kan starte et helt nyt liv, en helt ny rejse, et helt nyt kapitel, som kan lære dig at følge dine drømme og dine visioner, samtidig med, at du kan hjælpe andre mennesker. Det vil vi gøre ved at lære dig, hvordan du kan tjene penge og rejse samtidig. Det kan fx være i form af at organisere kulturelle ture rundt omkring i Asien, afholde yoga-retreats, hvis du er yogaunderviser, meditationscamps, hvis du er med inden for meditation, filmprojekter, hvad som helst du har på det med. Kort sagt handler det simpelthen bare om at lære dig. Følg dine drømme, følg dine visioner, vær visioneret. Alt det kræver, det er, at du tager en chance og går ud af din comfort zone. Så hvis det her det taler til din sjæl, så tjek vores hjemmeside, The Art of Giving ud. Kom og mød os i Asien og vær med til at gøre verden til et bedre sted. For dig, og for mig, og for alle.
du har brug for os. Glæder os til at se dig. Karamchand Gandhi, Mother Teresa og Dalai Lamas helt eget land, Indien. Et land, hvor 45 millioner børn hver dag lider af sult, hjemløshed og mangel på mulighed for at uddanne sig. Det er grunden til, at vi har valgt at starte det her fantastiske projekt kaldet The Art of Giving. Vi inviterer alle rejsende, backpackere, fotografer, filmproducere, forfattere, skolelærer, yogaundervisere, studerende og generelt alle, der er klar til at opleve, hvordan et autentisk liv i Asien det er, og ikke bare ønsker at tage på endnu en afslappende, behagelig og simpel ferie. Vi inviterer alle, der er klar til at opleve, til at mærke kulturen tæt på, og opleve det her fascinerende land. Alle, der er klar til at blive fuldstændig forelsket i den lækre krydrede mad, den intense energi, og ikke mindst de mange smilende ansigter, der er at finde overalt. Det er ikke farligt at rejse i Indien, hvis du rejser med os. Vi samarbejder med de lokale, og vi kender til kulturen, og vi ved, hvordan vi kan give dig den bedst mulige oplevelse. Vi afholder 10-dages spirituelle retreats til den halve pris af, hvad de mere turistdestinationer rundt omkring i Indien tilbyder. De her retreats tilbyder yoga, meditation, reiki healing, autentisk ayurvedisk behandling, astrologi-sessions og lækker vegetarisk indisk mad. Undervisningen bliver ledt af passionerede, dedikerede, veluddannede indiske undervisere. De her retreat tilbyder også kulturelle ture rundt omkring i Kolkata by, som kan interessere både fotografer, forfattere og filmproducere og ja, hvem som helst. Det er en meget, meget interessant by, der har en lang historie bag sig. Derudover så bliver 3 af de her dage også brugt på at besøge og gøre velgørenhedsarbejde i 4 Østindiens hårdest ramte slumkvarterer. Vi vil besøge skoler for hjemløse, fattige og misbrugte børn. Der bliver mulighed for at undervise engelsk, lave foto- og kunstprojekter med børnene. Måske lære dem at lave film, lære dem at lave mad. Måske endda tage dem med på sightseeing rundt omkring i deres egen by, så mange af dem ikke har set mere end nærmest gadehjørne af. 35% af det beløb, som du betaler for det her retreat, går direkte til en af de velgørenhedsprojekter, vi støtter. Det drejer sig om 4 forskellige sager. 1. Det er hjælp og beskyttelse af gadedyr rundt omkring i Indien. 2. er uddannelse til børn. 3. er bedre leve- og arbejdsvilkår for kvinder. Og sidst men ikke mindst, så er nummer 4 støtte til sexmisbrugte piger og kvinder i 7 forskellige asiatiske lande. Vi glæder os til at se dig. Vi har brug for dig. Namaste. Namaskar. En varm velkomst her fra en af Indiens kvindestyrkende markeder for kunsthåndværk. Her fremviser omkring 3.500 kunstnere fra 29 forskellige stater i Indien deres kreativitet og talent. De kvinder, som sælger deres produkter her, de kommer alle sammen fra små, umoderne og underudviklede landsbyer rundt omkring i Indien.
De her kvinder, de er sædvanligvis dybt afhængige af deres mænd, rent økonomisk, hvilket kan blive et problem, hvis deres mand på hænder bliver syg, eller han ligefrem dør, eller han forlader dem af den ene eller anden grund. Ved at gennem handel af deres helt unikke og særlige produkter, så får kvinderne en mulighed for at blive økonomisk uafhængige. Og det er en sag, som vi rigtig gerne vil støtte, og derfor så har vi lavet hjemmesiden Shrishti Shala. Her så kan du købe naturvenlige, økologiske og unikke produkter, livsstilsprodukter som f.eks. tøj og make-up og te og krydderier og røgelse, smykker, hvad som helst, som hjertet det kan begære. De her kvinder fra de her små landsbyer, hver gang du køber et produkt fra vores online shop, så går 35% af det beløb, som du betaler for produktet, også til velgørenhedsprojekter i Sri Lanka og i Bhutan. Så hvis du er blevet fascineret af nogle af alle de her fantastiske produkter, så besøg vores online shop Shrishti Shala og støt en god sag samtidig. For eksempel så den her hat, som jeg har på, den kommer fra det er en traditionel hat, som folk i Himalaya-bjergene de også bruger.